Hej og velkommen til. I dag der vil jeg fortælle dig lidt omkring, hvordan du laver de her rammer. Det kan man selvfølgelig lave på rigtig mange måder. Men jeg har en idé til, hvordan du kan lave det sådan lidt mere utraditionelt måske. Du kan jo bare klippe lærret til. Du kan også købe sådan noget tyk papir, som man kan bruge til at lave til rammerne. Og så putte passepartout på og lime dem sammen og putte i rammen. Men det jeg gør nogle gange for at få sådan lidt... anderledes måde at gøre det på, det er ved at lave flere på en gang. Det vil sige, at jeg køber en stor rulle med lærred, og så ruller jeg den ud og arbejder på et stort stykke ad gangen. Og når jeg så bare har tilfældigt gjort det, sådan, som jeg nu synes, der er farver og lag nok på, jamen, så ligger jeg simpelthen passepartouten ovenpå på forskellige måder, indtil jeg finder præcis den detalje, som jeg synes er super fed. Og så klipper jeg simpelthen ud derfra. Selvfølgelig er der lidt spild på lærredet. Du har jo ikke helt den samme fornuftige måde at gøre det på, som når du klipper dem til fuldstændig, så de passer ind i rammerne, så har du selvfølgelig mest lærredet. Men det her gør bare en måde, hvor du ikke sådan kontrolleret har arbejdet på lige præcis den firkant og lavet den færdig, men at der bare opstår noget undervejs, som ser super fedt ud. Så nu vil jeg lige prøve at vise dig, hvordan jeg har gjort, og hvordan man kan gøre med det store lærred, og så klippe det ud bagefter, og så kan du se resultatet der. Ja, her der har jeg også bare lavet et lille stykke af lærred. Du kan se, der er jo faktisk noget længere endnu, men altså, jeg har bare rullet den ud i et stykke, som jeg synes, der nu passer til. Og så, nu vil jeg lige sige, så mange lag har jeg jo ikke på her. Det er bare for at illustrere ideen simpelthen. Så du putter bare på alt det, du vil, og når du synes, at farverne og det hele er, som det skal være, jamen, så kan du begynde at arbejde med passepartouten. Så ligger jeg den simpelthen bare og tænker, jamen, hvad kan se fedt ud? Fordi det er lidt forskelligt, hvordan man jo får lagt den, og hvad for nogle detaljer, der kommer med, og hvordan man synes, det ser ud. Og så kan jeg simpelthen finde på bare at... Sådan der for eksempel at klippe til. Så selvfølgelig er der noget spild, som jeg lige sagde, fordi du jo klipper dem skævt og så videre. Men man får altså nogle meget fede detaljer, som man ikke lige har, hvad kan man sige, malet efter. Men det opstår bare, og det kan jeg meget godt lide. Så det er simpelthen en idé til, at du kan bare give den gas på et stort stykke af lærredet, og så simpelthen bagefter finde ud af, hvad synes jeg kan passe til, hvad ser fedt ud. Ja, så det var simpelthen det var en idé vedrørende rammerne. Det er jo ret dekorativt, ikke? Ja, det var det, jeg ville vise dig for i dag. Jeg håber, du får en skøn decemberdag, og vi ses igen i morgen. Ha' det rigtig godt. Hej.